Hej alle sammen, og velkommen til en helt ny video. Det er faktisk midt på dagen lige nu, men der skete det, at jeg tænkte, at det var egentlig ok lang tid siden, jeg har lavet en video, og der er også sket et par nye ting her i min træning, eller i hvert fald sådan i min kost og sådan noget, så jeg tænkte, at det kunne være sjovt lige at tage jer med igen for at se, hvad der er sket nu. Også fordi, at det er torsdag, og i morgen har jeg et formcheck, og så kunne I lige komme med til det endnu en gang. Særligt motiveret er det, fordi at det er kørt til UG hele ugen med maden, så jeg er rimelig forhåbningsfuld for, at det bliver en god måling i morgen. Igen, jeg forventer ikke noget. Jeg håber det bare. Men jeg er lige kommet hjem fra træning. Det var en vildt god træning. Jeg tog et andet center, end jeg plejer. Og jeg kan mærke, at til i hvert fald til den træning, der har det her center bare sådan lidt mere optimalt udstyr. Fordi jeg elsker mit andet stamcenter. Men problemet er lidt det, at noget af deres udstyr kan godt være sådan lidt gammelt, ældre eller sådan. Ja, og det er ikke lige så godt i hvert fald. Så da jeg var oppe i det andet center i dag, så mærkede jeg lige pludselig, ja, hvor meget mere sådan smooth tingene kørte, og det synes jeg var virkelig, virkelig rart. Så det gør jeg fra nu af på rygdag. Men ja, nu skal jeg lige have mig min shake, og jeg har prøvet det her nye, eller det er ikke nyt, det er nyt for mig, salted caramel milkshake. Så ja, vi kan jo lige lave en lille taste test på videoen. Den synes jeg er vildt god. Det var godt, fordi jeg havde egentlig, det er fordi, jeg løber snart tør for vanilla milkshake. Og så var jeg sådan lidt, det kunne have været, at jeg skulle prøve en anden. Men det skulle være en, du dur i grød, og jeg har næsten lige købt den nye Rocky Road, som jeg elsker i shakes. Men jeg synes, til grød, så vil jeg hellere have en, som er sådan lidt mere subtle, især fordi jeg får ikke vildt meget proteinpulver i min grød. Så kan jeg egentlig ikke helt smage det, og så synes jeg, hvis det er sådan slatten chokoladesmag, så synes jeg ikke, det er noget værd. Så jeg tror, den her bliver rigtig, rigtig god i grød. Og så har jeg selvfølgelig også kreatin i min shake. Jeg tænkte, at det gik, at jeg ikke lige fik filmet min morgenmad i dag. Fordi jeg får sådan set det samme til morgenmad, som jeg plejer. Så hvis du kunne være interesseret i at se det, så kan du se en af de andre jagten på mine målvideoer. Men jeg tænker, at jeg kan lige vise det i morgen i videoen. Fordi det bliver jo så filmet over 2 dage her. Men nu skal jeg egentlig bare til at lave mig noget frokost. Så det tænker jeg, at jeg lige kunne lave en lille timelapse, noget musik ind over, så kan I se det. Jeg har preppet det meste, men jeg skal lige have varet nogle ting af og sætte nogle ting i ovnen og sådan noget. Okay. Det har slet ikke nok sødekartofler. Det var ikke planen, at jeg skulle sødekartofler til frokost, men der er i hvert fald ikke 300 gram her. Så jeg tager mig noget ris, så det er rimelig hurtigt at lave det her nu. Vi skal slet ikke bruge ovnen, faktisk. Så har jeg min boks med grøntsager og kylde i. Ja, og så som I kan se, jeg får rimelig mange flere carbs, end jeg plejer. Det ser godt være sådan noget, men that's it. Jeg blander det lige i. Og typisk, jeg har valgt en af de små container. Jeg har sådan nogle virkelig store bokser, og så tager jeg den her mikro ind, hvor jeg bare næsten ikke kan blande tingene sammen. Men jeg kan helt sikkert også godt mærke, jeg kan helt sikkert også godt mærke, at jeg skal have mere mad nu, fordi ligesom jeg snakkede med min coach Jacob om, at nu går jeg jo også op i vægt i nogle af øvelserne, og jeg bruger mere og mere energi for hver gang jeg er afsted, fordi man ligesom, ja, stiger i vægt, og så har vi virkelig også bare brug for at få noget en påfyldning på. Men jeg synes, jeg bliver bedre til det der med at acceptere sulten i hvert fald, fordi det kan godt være stadig væk, men jeg kan helt sikkert stadig mærke sådan en lille, ja, lyst til at spise sådan all the fucking time. Men altså, undskyld mit sprog. Men sådan, det er jo ikke fordi, det er sådan en, jeg er ved at dø, hvis jeg ikke får noget at spise. Det er sådan en, det kunne sgu være hyggeligt at spise lige nu, eller sådan noget. Altså, og ja, det kunne det da helt sikkert, men er det det værd i det lange løb? Ikke hvis jeg gerne vil noget med det her jo. Så har jeg faktisk følt mig virkelig motiveret den her uge, og haft god energi og sådan noget. Det har været super positivt. Okay, jeg putter lige det her i mikroen. Så fik min mad varme. Jeg plejer lige at give det 2 minutter, og så på varmeste setting i mikroen.
Og så rører jeg lige rundt i det, og så giver jeg det et minut igen, så plejer det at være klar. Men så efter, at jeg har varmet det, så plejer jeg at blande all-round krydderi. Faktisk det, der i her, det er det, der hedder pomfrit krydderi fra Søstrene Grene. Det putter vi simpelthen bare i den her, fordi det smager fuldstændig lige sådan. Og så koster det sådan 7,5 kr. Så Santa Maria, jeg er ked af det. Du er lidt expensive til sådan et studieliv. Og så putter jeg noget af Læsø salt i. Min familie og jeg, vi har altid sådan taget mega meget til Læsø og sådan noget. Gør det gerne mindst en gang om året i hvert fald, hvis vi kan. Så altså, der skal være Læsø salt i mit hjem. Det er et staple. Jeg har engang selv suget mit salt i, på Læsø også. Det er sgu også sjovt. Så blander vi bare det i. Ja, så det ser sådan set sådan her ud nu. Og man kan godt se, at det er en rimelig stor portion, der er nok til at blive med af. Og så vil jeg drikke min Noco Passion til. Altså, den her er all-in-produktet i Fitness World. Den her målet, og ej, ved det. Det er fantastisk. Jeg elsker Noco. Og jeg har godt nok ikke smagt passion, men jeg er sådan, hvad skal vi sige, 99,9% sikker på, at jeg kommer til at elske den. Og så at den er all-in. Altså, jeg har all-in, så derfor. Så giver det mening. Det er jo bare mega godt. Så det er jo at spise nu, og så tror jeg bare, at jeg tjekker ind en gang, når jeg skal have mit eftermiddagsmåltid. Eller hvis jeg lige har et eller andet på hjertet. Så ja. Okay, så jeg har lige været i bad. Så mit hår er lidt messy, det klæder jeg. Men det er ved at være tid til eftermiddagsmåltid. Hvis du har set de andre, så ved du, at jeg som regel har fået skør til eftermiddag. Nu får jeg en masse havregryn. Så det vil lave sådan noget grød, og så skal jeg have, nogle bær i. Og så skal jeg have noget peanut butter på. Ja, det er det. Så det vil jeg egentlig bare lave nu. Og jeg laver det også bare i mikroen. Altså, hvem har tid til at lave grød hele tiden? Ikke mig i hvert fald. Hvis du har det, mega meget credit til dig. Jeg kan bare godt lide at spare opvasken og tiden også for den sags skyld. Fra Walton Farms. Det er sådan en karamelsirup, og Walton Farms er jo det her mærke, som er sådan stort set kaloriefrit. Altså, vi snakker 11,1 kalorie per 100 gram. Så det er sådan rimelig safe, og ellers er det stort set ikke noget i ellers. Så det putter jeg sådan en lille smule ovenpå, bare lige for at prøve det af. Jeg smagte det sådan alene før, og jeg synes, det var sådan lidt stærkt, men jeg tror, når det kommer på det her, så sådan med peanut butteren, så er det fint. Det smager eller jo, det er sådan meget kraftigt, men jeg tror, at i den rette mængde er det fint. Altså, ærligt talt, så giver det mig sådan lidt Bailey-vibes, men jeg har også problemer med Bailey. Så her har vi det simpelthen. Kunne se pænere ud, men smager højst sandsynligt mega, mega godt. Skal vi lige prøve med det der Walton Farms. Jeg skal nok give et ærlig review. Det er også noget, som gør, at tingene kan blive lidt dyrere. Men jeg har da sådan, når man lever en livsstil, hvor at det hele er meget sådan ensformigt. Altså det er rart, at man lige kan spice det lidt op og føle, at man får en lille treat eller sådan noget. Selvom at det er med god samvittighed. Eller, det skal altid alt være med god samvittighed, ikke? Men man går ikke uden for sin kostplan, eller hvad man skal sige. Og ja, det fungerer rigtig godt. Det smager mega godt. Det der med, at jamen, hvis du bare lige smager den selv, så er den sådan rimelig stærk, men når den kommer oven på noget, og ikke for meget af den, så synes det faktisk smager vildt godt. Men det vil jeg gå ind og spise nu, og så tror jeg bare, at jeg tjekker ind igen, når jeg skal have noget aftensmad. Og der skal jeg nok have noget oksekød. Det er ret sjovt, fordi normalvis, hvis jeg har fulgt mig i lang tid, så ved jeg, at jeg spiser stort set aldrig rødt kød. Altså, det er altså kylling eller fisk. Men så i går, så skete der det, at jeg fik vildt meget lyst til oksekød, og i hvert fald hakket oksekød. Jeg tror, det er fordi min roomie, hun her for et par dage siden, havde lavet chili con carne, og da jeg kom hjem,
den dag hun var ved at lave det, så gik det bare sådan lige i næsen på mig. Så jeg kunne simpelthen ikke få det sådan ud af hovedet. Så fik jeg bare den der lyst til oksekød, og så var jeg sådan lidt, ved du hvad, nu gør jeg det bare. Fordi jeg tror også vildt meget af det er sådan lidt, nu har jeg været veganer engang, og jeg tror vildt meget af det ligger også i mig, at nej, jeg må ikke spise oksekød, fordi det er forbudt eller sådan noget. Og det, jeg foretrækker helt klart kylling og fisk sådan primært af kød, men herregud, hvis jeg har lyst til oksekød, så skal jeg da spise oksekød. Altså, man skal virkelig være bevidst nogle gange om, hvorfor siger jeg nej til noget. Er det fordi, det er en regel, eller er det fordi, at jeg ikke har lyst? Fordi hvis man ikke har lyst, skal man ikke, men hvis det er en regel, så måske er det en god idé at bryde den. Og det smagte jo mega godt, og fik jeg det igen til aften? Ja, det gjorde jeg. Så det var en succes. Så husk lige på det. Tænk lidt over, hvorfor du træffer de valg, du gør. Men nu går jeg ind og spiser det her, og så ses vi lidt senere. Beklager det dårlige lys, men som jeg har nævnt før, så har vi altså ikke fået nye lamper ude i køkkenet. Så det hele er lidt gråt herude stadigvæk. Jeg kiggede lige i køleskabet her før, for at finde ud af, ja, hvor meget jeg skulle prep og sådan noget. Jeg kunne lige huske, hvor meget jeg havde. Og så fandt jeg simpelthen ud af, at jeg har sådan set allerede preppet min aftensmad i går. Hvilket jo er mega dejligt, men jeg har altså preppet kylling og ris og det hele. Så det er faktisk nøjagtigt det samme, bare lige med lidt mindre grøntsager, som til frokost. Så nu stikker jeg det i mikroovnen. Skiftet lige herover, hvor der er lidt bedre lys. Men, wow. Nu er det klar. Og åndssvagt, at jeg ikke valgte at preppe den her boks til frokost, fordi der er plads til ris. Jeg får så også mindre kulhydrater her om aftenen. Så der er mindre grøntsager i og mindre kulhydrater i, men altså ris, og så er der den samme mængde kylling i. De passer super fint. Men jeg kunne da godt lige have byttet om med de to bokser så. Ja, easy peasy. Samme ingredienser som frokost. Mega lækkert. Det vil jeg spise nu. Og så så har jeg jo et måltid mere tilbage. Men jeg tror også bare, man skal huske at rose sig selv, fordi nu er det så gået virkelig godt den her uge, og altså, jeg er sådan helt stolt over det på en eller anden måde, fordi sidste uge, der var det der, og det ikke gik så godt, fordi den der sult kom, som jeg ikke havde oplevet før, og det var mega øv, fordi jeg bruger jo vildt meget tid på det her, altså i hvert fald med træningen sådan mere, end jeg plejer. Og så tror jeg egentlig, at det var lidt hårdt på en eller anden måde, at jeg sådan selv ødelagde det. Altså, fordi jeg investerer så meget tid i det. Altså, følte det lidt, som om man investerede tid i noget, som man så samtidig ikke vil nok. Og det er jo ikke, fordi jeg ikke vil det, men det er som om, så ødelagde det også samtidig. Og så føler man måske, jeg vil ikke sige, at jeg føler, at jeg spildte tiden, men på en eller anden måde, altså. Så jeg tror bare, altså det er bare vildt fedt, at det er gået så godt, som det er i den her uge. Fordi jeg trængte lige til det der blod på tanden med, at vise mig selv, at jeg kan godt, og jeg vil virkelig gerne det her. Og jeg har lige fået noget motivation tilbage, eller jeg har sådan set hele tiden været motiveret, men det der med, at man også skal se, at det går den rigtige vej selvfølgelig, og man har viljestyrken til det og sådan noget. Så det var virkelig, virkelig tiltrængt. Og det synes jeg bare lige var nødvendigt at sige, fordi selvfølgelig går det også op og ned nogle gange. Altså vi kan jo ikke være perfekte hver evig eneste gang, men det er da rart, at det også, altså det skal det jo gøre nogle gange, for at man kan blive ved med at gøre det, man gør. Ja, nogle gange så falder vi, så må vi rejse os op igen, og så må vi gøre det endnu bedre, end vi gjorde det før. Og det er derfor, jeg har gjort den her uge, så det er jo skønt. Men jeg går ind og spiser, og så ses vi til sen aften. Så har jeg lavet aftens sidste måltid. Det er skyr med peanut butter, og så er der også nogle havregryn i. Det er, ja, det er lige lidt mindre skyr, end jeg plejer. Og så er der lidt mere, meget mere peanut butter, end jeg plejer. Og så, ja, i nogle havregryn i. Så der er det også lidt anderledes med måltiderne. Så det er at spise nu, og så er det mit sidste måltid i dag. Så tror jeg ikke, at jeg får tjekket mere ind før i morgen tidlig, hvor jeg skal måle mig og ned og lave en body scanning. Og der er det jo så også igen en træningsdag, så jeg ved ikke lige, hvor meget mad jeg filmer i morgen, men jeg vil i hvert fald snart filme en hviledag også, så I kan se, hvordan det er nu. Fordi det er stadig rimelig anderledes. Det er jo ligesom en lidt mere low carb dag, hvor at jeg får en del mindre kalorier.
Så tror jeg lige bare, at vi siger godnat nu, og så ses vi i morgen tidlig. God morgen alle sammen. Klokken er nu lidt over 7, og jeg beklager lige min stemme, men det er stadig lidt tidligt. Og jeg skal i gang med at lave mine centimetermålinger, hvor jeg ligesom bare bruger et helt normalt målebånd. Så det er sådan set planen, at jeg lige laver dem nu. Og så er det bare videre til fitness at lave inden bodyscanningen. Okay, så bliver jeg færdig med det. Det så egentlig rimelig okay. Min skulder er blevet større, min bryst er også. Min talje er blevet lidt mindre, og så ellers... min hofte er også blevet en smule mindre, ellers så er det sådan lidt stabilt på de andre ting. Umiddelbart helt fint, men nu må vi se, hvad scanningen siger. Så jeg tager lige det sidste tøj på. Det blæser helt vildt, så skal jeg blande noget godt tøj på. Og så er det bare lige at hen i fitness og hjem igen. Jeg kan godt lide at komme hjem og få spist og slappet af og sådan noget, inden jeg så hen og træne. Og jeg tror egentlig også, at jeg vil træne i det center, som jeg trænede i går, og det er ikke der, hvor jeg scanner. Så ja, men nu smutter jeg lige i fitness her om lidt i hvert fald. Okay, så jeg er tilbage nu, og det gik faktisk over al forventning. Jeg havde ikke taget så meget muskelmasse på. Jeg havde taget 300 gram på siden sidst. Men det var okay. Det er fint. Og så havde jeg så smidt en hel procent i fedt igen. Det skal lige siges, at jeg havde sidste uge, der havde jeg steget med sådan 0,3% eller et eller andet. Og tabt noget muskelmasse. Men jeg har så smidt det fedt igen, som jeg havde steget, plus mere. Og jeg har taget musklerne på igen, plus lidt mere. Så det hele er super positivt, synes jeg, generelt. Men jeg tænkte, at nu vil jeg lige sætte min lampe op. Og så kunne jeg lige lave en lille live video med min nuværende fysik. På en eller anden måde en lille smule grænseoverskridende, når det er en video. men herregud. Det er sådan her, jeg ser ud, og I skal med, være med til det hele, så det tænker jeg altså bare, at vi gør. Okay, så det her det er simpelthen min nuværende fysik med en fedtprocent på 21,9 og en muskelmasse på 28,2 kilo. Altså noget, jeg sådan meget selv lægger mærke til lige pt, det er, at jeg ikke længere behøver at spænde for at se mine markeringer, hvilket jeg synes er super positivt, hvis jeg spænder op, så... Så er der helt klart ved at, sådan at komme. Kan det prøve at tæt på her. Jeg er meget mere lean, end jeg har været. Og armene er også ved at blive rigtig pæne, synes jeg. Jeg viser ikke lige ballerne, fordi at jeg ikke er ude på at blive demonetized. Eller hvad det er. Jeg ved simpelthen ikke, hvad det hedder på dansk. Men YouTube kan jeg ligesom fjerne videoen, hvis der er lidt for meget action, og det er jeg ikke ude på. Men jeg kan i hvert fald lige vise fra siden, at jeg synes, at den stadig sidder rigtig flot. Min bagdel, man kan jo godt være lidt bange for at miste den, når man smider fedt. Især fordi, at mine fedtdepoter sidder på lårene og bagpå sådan primært. Altså, jeg har pæreformen, det der, der sætter sig, så jeg kunne godt blive bange for, at det ser fedt. Men jeg holder musklerne ved lige deromme og sådan noget, så det er ingen problem. Vi skal lige prøve at se. Jeg kan lave noget med lårene her. I hvert fald kan jeg se, sådan, når jeg poser med mine quads, at de er helt sikkert også vokset. Så det er egentlig bare sådan, jeg ser ud nu. Det håber jeg, at det lige kunne give et lille indblik i, hvordan det ser ud. Det er også, når det er video, så er det ligesom ikke så nemt at snyde. Eller hvad man skal sige, med gode vinkler og sådan noget. Det er altså bare sådan her, det er. Så det er nu ved at være tid til morgenmad. Jeg har på forhånd preppet den her lille en, hvor der er havregryn i. Der er proteinpulver, og der er kanel. Det jeg mangler på det nu, det er vand, det er bær, det er et æg. Og så plejer jeg at putte rede gulerod i, for at få lidt mere volumen. Det ved I godt, hvis du har set mine videoer før, så ved du, at det er jeg rigtig glad for. Så det vil jeg egentlig bare gå i gang med at lave nu. Oh,
så her har vi min morgengrød. Efter at jeg havde haft det i mikroovnen i 2 minutter, så tog jeg lige ud og rørte rundt, og så gav det 1 minut igen, ligesom jeg gør med min aftensmad. Så synes jeg, at havregrynene bliver helt klar. Der skal jo heller ikke være for meget bid i gulerødden, i hvert fald ikke til min smag. Men jeg toppede det igen med min friske jordbær, ligesom jeg gjorde med havregrynene i går til eftermiddag. Og så noget af det der Wharton Forums karamelsirup. Det vil jeg gerne spise nu, og så finder jeg lige ud af, om jeg skal tage med resten af dagen, eller hvad jeg lige skal gøre. Jeg har besluttet mig, at jeg cutter den her video af for nu, for jeg skal faktisk filme i morgen med min kammerat Mads, som har været så sød at sige, at han gerne vil hjælpe mig med at filme en bænktræning, så jeg ligesom kan få lavet det til jer også. Ja, så derfor tænker jeg, at det er fint nok at cutte den af nu. Men i hvert fald tusind tak, fordi du så med. Jeg håber, at du kunne lide den her video. Og hvis du kunne, så må du vildt gerne give den et like, så jeg ligesom kan se det. Subscribe, hvis du er interesseret i at se mere. Og kommenter, hvis du har et eller andet, du gerne vil sige, eller noget, du gerne vil spørge om. Hvis du kunne tænke dig at se, hvad jeg ellers render og laver, så kan du følge mig på min Instagram, hvor jeg hedder Katrine Rosenqvist. Eller du kan følge mig på min Snapchat til sådan mere hverdagsting, hvor jeg hedder Kat Rosenqvist. Hvis du kunne tænke dig at følge min coach, Jakob, som ligesom har lavet de her kostplaner og træningsprogram til mig, så kan du følge hans Instagram, som hedder byjskristensen. Det kommer her. Ellers så har han andre links, som jeg nok lige skal sætte ned i beskrivelsesboksen. Men det var alt for den gang. Jeg glæder mig til at ses igen. Hej! Thank you.